Men kronikæg! Al... Bloody hell, Michael! Hvor længe har Hal stået der, hva? Kom her og få en upgrade sammen med os. Bollocks. British. Er det ikke bare skønt? Ja, det er det. Det er det skønt, jo, Chums. Ved du overhovedet, hvad det betyder? Jo. Det er jo det. Hele verden er ikke britiske. I er stereotyper af britter. God, man, jeg burde vidste det. Men det betyder... Hi boys, Baldi K... Skal det lige der? Don't just speak British. Oh my god, I'm there again! No! Don't bother me while I'm drinking. I'm not drunk. I just went home from the pub. Shut your mouth. I'm gonna fuck you up, mate. Hello, Michael, old chap. I'm sorry, but you've got two shadows. A skillet. Oh. God. Det var tortur! Hvordan kunne det ske? Måske skulle du tænke på det, du lavede i går. Thanks, Captain Obvious. Okay. I går var jeg i skole. Og da jeg så kom hjem, så var det, jeg spillede noget... Det er det! Præcis! A cricket bat? Nej, men jeg giver dig en i fødselsdagsgave, hvis du holder din kæft. Jeg har lige fået anskaffet mig Dr. Who ved Eternity Clock. Et spil, som der både er så dårligt, men så også okay, at det giver en blandet følelse, når man er jo så fan af showet. At begge verdener smelter sammen, og siden den mit univers, så er det, at det hele britiske system, det hele britiske stereotype kører efter mit hoved. Fuck, jeg er en douchebag. Men alligevel, jeg må rette op på det. Jeg kan ikke lade det her ske. Hvordan? Jo, jeg er doktor nu. Og jeg bliver nødt til at gennemføre spillet for at få alle følelser væk. Jeg er altså ikke helt med, buddy. Jo, ser du? Når man koncentrerer sig om et spil, så er det, at man lægger så mange følelser i det. Hvilket også gør, at universet altså spiller det sammen med sig. Man tror, man er den person jo. For eksempel, hvis du spiller et spil som Heavy Rain eller Infamous, hvor der er moraler i, ikke? Så er det, at du nærmest dedikerer dit eget person til hovedpersonen, ikke? Og siden det er et helt univers som Doctor Who, som folk er jo blevet fans af, der er det jo så, at man gør, at man tror, man er doktoren, man føler som doktoren, ikke? Og nu er jeg jo doktoren i det her åbenbart britiske univers, som jeg troede hele serien var baseret på. Jeg bliver nødt til det. Vent lige lidt. Hvordan vil det her gennemførelse af spillet hjælpe dig? Når jeg altså koncentrerer mig meget om mit spil, så er det, at jeg dedikerer det hele indtil det er færdigt, så jeg kan koncentrere mig om min hverdag og mit liv. I øvrigt, Michael, hvor har du fået den kop te fra? Hvad snakker du? Fuck! Jeg hader te! Så ja, Doctor Who. Tada! Doctor Who er et tv-show fra 1963, som har over 760 afsnit. Holy shit! Man følger doktoren, som er en tidsherre, der rejser rundt i sin politiboks. Skuespilleren skiftes ud, når doktoren dør, og han regenererer sig selv og bliver genført. undskyld. Nej, det er jo ikke James Bond, jeg snakker om her. Hva? Er det doktor? Så kort sagt, her spiller vi som den 11. og nyeste doktor, Matt Smith. Er han ikke bare dreamy? Oh, Matt.
Du kan bære min pis som helst. Så vi starter historien med, at TARDIS'en... Ja, det hedder tidsmaskinen TARDIS. Jeg vil have forklaret, hvad den var forkortet af, men det har jeg ikke tid til. Hans TARDIS dyrer mod nutiden af en eller anden grund, og så går... Se det der! Se det der! Se! Flyv. Vi får det vildt godt med det her spil, kan jeg mærke. Vi er ved undergrunden af London Bank, og nu skal der platformes! Yep, jeg har allerede tabt tråden. Fuck mit liv! Styringen er bare så stiv som mine briller! I tror, jeg vil sige pæk, hende skidaber. Se, hvordan jeg hopper! Se! Au! Nå, men vi skal alligevel komme videre nedad, så hvordan... Nej! Hvad? Hvad fuck var det? Han hoppede på flere meters afstand, se! Han tog ingen skade! Hvem er han? Super Mario? Mega Man? Batman? I'm Batman. Så hvis I regner det ud, så er det et platformspil. Og hvis I ikke... Tillykke med fødselsdagen! Men samtidig et puzzlespil, hvor man skal samle ting og flytte kasser og finde nye måder at komme videre på... Vent lige lidt. Nu sætter jeg lige på pause her. Prøv. Han kravler på et rør, når man tydeligt kan se, at han kan gå udenom! Well, så efter den hjerneblødning, så kommer vi videre og... Ja, jeg har ikke set doktoren danse så godt siden, That's it! That's good! Keep it loose! Ja. Well... Ja, nu sidder jeg fast her. Så lad os alle ringe efter hjælp. Her kommer River Song! Doktorens fremtidige kone. Hvornår? Who cares? Hvem er hun nu? Poison Ivy? Jeg ved godt, hun bruger det samme trick i serien, men... Her er min reaktion af den scene. Hvem tror hun, hun er? Poison Ivy? Anyway, hun sniger sig rundt, og hun... Hvordan blev jeg opdaget? Jeg elsker det her spil så meget. Så efter 13 timers sjov med River, rejser hun endelig til doktoren for at hjælpe ham. What are you doing here? How did you find me? Someone told me you needed my help. It wasn't me, was it? It was the other woman. De skins, ligesom i serien, var sjovt. Oh, så cybermændene står bag det hele. God. Lad os besejre det onde. I hendes røv. Okay, så jeg skal rejse tilbage i tiden for at omdirigere rørplanerne, så de eksploderede rør ligger et andet sted. Fair nok. River? Hvor er du på vej hen? River? Jeg skal rejse alene. Husk det. River! Okay, så lad mig få det helt klart. AI'en er lort. Det er så repetitivt og livløst som en Dalek. Nej, en Dalek! Faktisk mere livlig end River Songs AI. En Dalek! Mere livlig! Mere nutty! End fucking River Song! Hey! Nu vil jeg faktisk tænke over det. Hvad fanden er en Dalek? Daleksene er min, nej, undskyld, doktorens ærkerivaler. Og de har altså været i en kæmpe krig mellem hinanden, altså Daleksene og Time Lordsene, det som doktoren er jo. Og Så anyway, jeg rejser tilbage, og River bliver. Oh, thank god. Uh-oh, Cyberman kommer. Må hellere skyde dem. Men, de reagerer ikke. Lad mig lige prøve igen en gang. Okay. De bliver skudt i nakken. Og så fortsætter de alligevel uden at vente om at lige tænke, hvem det var, der ramte den. Hvem er de, Mr. Freeze? Nå, så kan jeg ikke bare skyde skru... Hurra! Bosskamp! Oh, piss! Bosskamp. Det er ikke engang en bosskamp.
hvis man bare skal klare de puzzles, som man har lavet undervejs i hele spillet. Hvem synes, det var sjovt? Hvem synes, det var sjovt? Ja, du der. Ja, dig der. Du er fyret. Er du en sig? Ja, så vi har fanget en unknown. Tillykke med første sten! Endnu en puzzle. Den er okay sjov. Okay, okay. Så jeg skal bare lige igennem det. Jeg skal... Hallo? Jeg passer der. Hvad i hed hul? Nu forstår jeg. Jeg skal ramme der, hvor min plade er placeret. Ikke der, hvor den passer. Min fejl. 10 point til Gryffindor. Fik I den? Fordi det er britisk. Ha! Så nu er vi i 1600-tallet. Yippee! No villains can escape me this night. No villains? Hvem er han, kommissær Gordon? Jeg svæver, dette spil giver mig spat. Okay, så du kører lige broen stille og roligt for mig, så jeg kan hoppe over på den anden side. Okay, så fair nok, så skal jeg nok holde den tilbage for dig, så det er også... Men... Det fucking snyd! Hun holder broen, så den kører kun langsommere, så jeg skal altså præcisere mit hop. Mens jeg holder den, så stopper den komplet! Hvem synes, det var sjovt? Okay, hvem... Jeg skal have en pause. Jeg skal have fucking en pause nu. Jeg må lægge mig. Mikael, vi bliver altså nødt til at gå. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke klare det alene. Please, bliv her. Vi kan ikke. Vi skal se fodbold. Og så bagefter så skal vi jo slås med Hell Angel Wood. Håber da ikke, at jeg havde nogle Harry Potter-tanker på kæde af det, men man, vi håber, du klarer det. Ja, men der er også noget inde i min krop, der bare giver mig sådan noget, der smadrer ham der. Ja, der er til at. Men han er så god skudspiller! I know! Nej! Bloody hell. Fedt. Fedt. Fucking fedt. Okay, jamen. Så jeg helt lige med det her. Woo! Fuck! Det er dog et meget avanceret tårn. Hvem designede det her? Dumbledore? Nej, vent. Nej, han er ikke Batman. Nej. Okay. Hvem designede det her? Ra's al Ghul? Fuck. Okay, nu har jeg brug for at rippe song her. Kom, okay. Hvor er hun? Hvor fuck er hun? Hvad fuck? Hvad fuck? Hvad fuck? Er det her? Det er den hellige gral af dårligt AI. Det er en fanboys drøm knust i smadder. Køb Dr. Who-spillet. Det bliver sjovt at spille som doktoren og Riddler. Fuck, jeg ser dem. Åh gud, hvad har jeg gjort med mig selv? Oh god. Jeg har fået samtlige sygdomme, der eksisterer, inklusive brystkræft. Jeg er tættere på døden, jo mere jeg spiller det. Smerten. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg kan... Og se, jeg skulle bare bruge håndtaget. Til jeg kom med første sten. Lad os nu bare komme videre, ikke også? Jo, jeg skal det. Ja, jeg skal komme videre. Det bliver ikke værende det her, vel? Nej. Og se, vi er i fremtiden. Woohoo! Okay. Grøn slim. Ja, okay, det er farligt. Jamen, så prøver vi bare at undgå det grøn slim, og så... Okay. That's it. Jeg giver op. Jeg gider ikke mere. Jeg gider... Universet er britisk for evigt. Jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Det er slut. Det er bare slut. Jeg kan ikke. Universet er udlagt. Det er min skyld. Det her er bare slut. Alt det, jeg har været igennem. Alt det, jeg har oplevet. Alle dem, der har været efter mig. Alle dem, der sagde, at jeg ikke er nogen ordentlig ret. Det er slut. Farvel. Jeg hjælper dig, som vi kan. Vi skal redde universet sammen!
Kom så Michael, du skal lave nogle flere videoer. Kom så Michael, du skal lave nogle flere videoer. Ja, come on så Michael, du kan godt. Eller hvad nu er, eller... For helvede, Michael! Jeg tror på dig! Du kan godt! Du skal gøre det her! Kom så! Vi tror på dig! I tror virkelig på mig. I tror virkelig, jeg kan gøre det. Det er tillid! De tror på mig! Jamen, så lad os komme i gang. Lad os så få bizarre fjenden, for yay, det er der, Alex. Hvem ellers? Er jeg overrasket? Næh, det kunne lige så godt have været tandfæn, og jeg vil være lige så ligeglad. Mit hjerte er allerede knust, okay? Dalek boss, jeg mener, puzzle camp. Woo! Lad mig bare sige det her. Det er det mest frustrerende, kedelige, jeg nogensinde har prøvet, okay? I skal ikke forvente det store. Okay, så jeg skyder ham, og så rykker han sig. Ja, jeg skyder ham, og så rykker han sig. Jeg skyder... Wow. Fuck, jeg faldt vist. Hvad? Ah? Hvad? Slog jeg ham? Hvordan? Hvad fucking fald? Det lykkedes! Jeg har ødelagt spillet! Jeg har officielt ødelagt spillet! Take a this is true! Godt, den sidste unknown er på plads, og vi er alle glade. Woo! No, that would be boring. Look! Another signal. Okay. Vi er åbenbart ikke færdige. Yes! Mere platform action i vente! Woo! Hvad? Er det slut? Hallo? Er det slut nu? Må du være venlig og forklare det? Er det slutningen? Hallo? Hvad er det her? Arkham Asylum? Dette spil er bare dårligt! Men samtidig er det fucking Doctor Who! Jeg elsker Doctor Who, og bare det med at spille det som Matt Smith er bare awesome i sig selv. Matt Smith... Men alligevel så kan det alene ikke redde spillet. Og nu er jeg klar det. Så er der kun én ting, jeg kan gøre. Kom ud, spil! Tag en dagger! Hey, Mikael! Er det okay nu? Hvad? Virkelig? Det eneste britiske, det er Storbritannien. Og den hanningeske pop. Og din te! Nej, ikke igen! Slap nu af, at vi tager pis på dig. Så er det godt. Jeg føler mig faktisk... normal. Hvad helvede mener du? Altså... mit åndssvage er væk. Min hyperaktivitet er forsvundet. Ja, min hjerne er åbenbart sat på pause. Jeg er helt normal. Og det betyder? Ja, det betyder. Det skal jeg sige. Jeg skal have mig en ordentlig kop kaffe. For jeg er fucking træt af te. Hævn er hård!